Hej, velkommen. Jeg hedder Oscar, og jeg skal lave fyldte madbrød. Og til det, så starter jeg faktisk med at skære alle mine grøntsager. Så har jeg fået snittet alle mine grøntsager. Så skal jeg begynde med at bruge mit kød. Kødet skal gennemsteges, og så skal man putte krydderier i. Der skal paprika, karry og soja. Så. Når det er blevet godt blandet rundt, skal det bare op i en skål. Nu skal grøntsagerne steges, så de bliver bløde, inden de blandes sammen med kødet. Så tager jeg olie på først. Så. Så er mine grøntsager blevet bløde. Så tager jeg mine kogte kartofler og med kød op i. Så. Så smager jeg det til. Åh, det er lækkert. Det er faktisk fint. Så har jeg hentet min dej, og så skal den rulles ud. Jeg tager lidt mel og drysser ud over her. Og hvis dejen er for fugtig, så kan du sagtens ælte mel ind i dejen. Så er den rullet ud. Så skal vi bare stikke mod. Sådan her gør jeg. Jeg tager glas, og så måler jeg bare sådan her. Så tager man de her kanter af. Og med de her kanter kan du gøre det samme, som du gjorde her. Bruge resterne til at lave flere af det her. Så er det blevet stukket ud, og så skal de rulles lidt større. Så jeg flytter lige sådan, så jeg får plads. Så skal der bare fylde i, sådan cirka på midten. Så. Og så folder man den sådan her over, laver det sådan til en halvmåneagtig. Og så tager man en gaffel og lukker rundt om her. Så har jeg taget et æg i den her skål, og det skal piskes, og så skal det pensles på de her madbrød, så det får en dejlig sprød overflade. Så skal det sættes ind i ovnen i 10-15 minutter i 200 grader. Så er min madbrød blevet bagt færdig. Så velbekomme derhjemme, og god fornøjelse.